Rikke, hun plejer også at være kig på tasterne, så skal vi ikke bare skynde os. Og det skal vi ikke, fordi Jens er ikke så hurtigt. Den næste rytter, der skal holde sig klar som samtidig af bedste. Sidste rytter, det er Lille, som er med, det er Nikolaj. Værsgo, Rie. Og det er ikke så det venter på, at der kommer starte, og så kan jeg sige, at Comfort, Slottsejs, Øver og Yser er klar. Det var en vigtig meddelelse. Og det blev til 4 fejl.